Det ultimative true run. Prøv ikke at rage. Det ud, hvad du vil kalde det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her med mig selv, faktisk. Fordi... Ej, jeg kommer nok ikke til rage. Det gør jeg ikke. Det tror jeg ikke på. Hvis jeg gør, så er det fandme uheldigt. Jeg kan ikke godt se nu, at jeg har egentlig taget forkert skin på. Jeg skulle have haft den anden der på. Truck. Men nu holder vi sammen her. Hvorfor fanden ligger der en Snorlax? Okay. Stærkt. Okay, den havde ikke lige... Det er fordi, at level 1 er derop, så den havde jeg ikke lige tænkt over. Okay. Så men der kan også godt være... Selvom der ikke er et level endnu. Så... Er der sådan noget her? Er det nok ikke. Okay. Level 1. Der er ikke nogen checkpoint eller hvad? Oh my god. Here we go. Wait, what? Derovre måske. Ah, okay. Ja, det var jo nu så også. Altså, man skal... Det er jo bare... Okay, der er noget rødt der. Tror vi, det er fordi, man skal ind der? Det kunne godt være. Nu prøver vi lige at tage hele vejen lige ved. Nu siger man, at jeg er bedst. Slap nu. Ej, hvad laver jeg? Hvad laver jeg? Hvad laver... Hvorfor hopper jeg der? Oh my god. Hvad laver jeg? fucking hell. Okay. Men vi kender det næsten nummer 1, det er bare et... Den havde jeg glemt, den der. Nej. Oh my fucking god. Nå, jeg har checkpoint der. Okay. Der. Okay. Så. Okay. Det skulle man ikke. Så er du døde. Det går der ikke. Det er altid noget. Okay. Hvem skal bait ice trap? Man kan det. Var det ikke ice? Jo, det var ice, vi kunne få den. Okay, så hvis jeg gør sådan her. Nej. Han kan det ikke ice. Nej. Men det er også meget hyggeligt her på level 1 et eller andet sted. Det kan noget. Jeg kan se ud der. Okay, det er bare alle ting, jeg har brugt til at lave mappen med. Der er ikke noget der. How the fuck? Hvad skulle jeg gøre her? Jeg glemmer den trap hele tiden. Det er... Oh my god. Jeg kan op på den her eller sådan noget, vel? Wait. Schalte das Eis aus. XD. Har den fjernet blokeringen nu? Ja. Okay. Okay, level it complete. Så det... Jamen, vi... Jeg prøver det bare igen. Oh my god! Hvordan klarer man level 1, hallo? What? Jeg er tilbage. Det er det samme map, det her, ikke også? Det gør du. Wait, what? Wait, what? Okay, så mappet ændrer sig. Der er 100% et land, der får mig dræbt herinde, ikke også? Nu prøver jeg bare at løbe, så ser jeg, hvad der sker. Fedt. Det er slet ikke creepy, det der. Wait, what? Wait. Oh my god. Jeg kan godt se, hvad man mener med try not to rage. What the fuck?
Level 1! Jeg stoler bare ikke på det her. Hvorfor har jeg ikke set min inventory? Jeg kan gå over på dem. Jeg har fundet ud af det. Jeg var lige nødt til at se, hvad andre gjorde. Det er jo fordi, at de tæller som sådan noget utility ting, så det går bagerst i inventoryet. Så det tager på slot 5, og det er derfor, jeg trykker 1, 2, 3, som jeg gjorde, der skete ingenting. Det er fordi, jeg skal... Nu har jeg 3, okay. Det er simpelthen derfor. Ikke dræb mig. Hvorfor vidste jeg... Hvorfor vi... Altså, jeg vidste jo godt, at altså... Jamen altså... Jamen, 1, 2, 3... Jeg tager her, eller dør jeg igen nu? Ja, det gør jeg, men... oh my god. Okay. Så dør jeg jo sikkert også her, men nu gør vi det alligevel, fordi der er ikke... Jeg hopper ikke langt nok. Der er ikke nogen death counter alligevel, så altså... Så på den måde... Det kan man jo godt. Og den dræbte mig ikke. Hvorfor åbner jeg munden? Hallo? Nå, wait. Wait. Nej, ikke gør et eller andet nu. Jeg stoler ikke på det lort her. Wait. Please sige, at jeg har et checkpoint nu. Altså, ikke passe, at jeg skal starte derovre, vel? Okay, så er checkpoint der. Okay. Hvad vil man så måske skulle... Ja, god sætning. Hvad skal man så her? Så skal man jo... Altså, det den vil have, man skal tro, det er, man skal herover. Men det skal man sikkert ikke. Men nu gør vi lige det, som den gerne vil have. At... Den gerne vil have en til at gøre først. For så kan det være... At den vil give en anden vej lige om lidt. Det gjorde den før. Så... Ja, nu dør jeg jo sikkert. Vældig sneaky. Wait, what? Det er det jo semisvært i forvejen. Hvorfor fanden skal jeg... Jeg ved ikke, hvad... jeg vidste jo godt, der skulle ske et eller andet. Nu lige ved first try den, altså. Hvad fuck? Okay. Level 4. Jeg skal til højre. Ikke sådan. Heller ikke sådan. Hvorfor kan jeg ikke... Jeg, hvorfor er det altid lige ved first try ting, og så efterfølgende, så går det bare galt? Jeg vil sige, nu kunne man godt stå på den der, så ikke så tilløb. Men nej, det kunne man heller ikke. Det jeg vil sige indtil videre med det her map. Han er kløgtig. Det er han, altså... Ja, jeg falder for det hele, og det burde jeg jo ikke gøre, men altså, det gør jeg. Hvorfor er det, jeg ikke kan finde ud af det, når jeg lige acede det? Ja. Nej, tjener jeg med. Ja. Dør jo sikkert her. Ink trap. Åh, okay, fedt. Wait. Fuck. Nej, han er i dørene. Holy shit. Wait, men hvad fanden skal man så her? Det er så herover. Der kan jeg ikke blive ramt. Ah, det gør mening. Men det virkede. Muligvis. Ikke dræb mig. Klæd det klæd på. Nå, men hvad? Der var en i loftet. Det vidste jeg godt. Hvorfor er det, jeg skal smadre os af biler hele tiden? Hallo? What? Okay, den er da også good to know. Så man skal... Den. Høh!
Stoler jeg på det der? Hvis jeg bliver sendt... Med tør går du ind igen. Let's go, shut the fuck up. okay, det er sikkert ikke rigtigt. Så jeg skal gå på de sorte, eller hvad? Det giver jo ikke mening. Jeg skal ikke gå på de sorte. Jo, jeg skal gå på de sorte. Nej, jeg skal ikke gå på de sorte. Så den her virker. Hvordan giver det nogen mening? Ah, wait a minute, wait a minute, wait a minute. Wait. Ah. Glem det. Kan jeg åbenbart ikke. Ja, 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 her kan man også stå. Af en eller anden grund. Hvorfor man kan det, det har ingen idé om. Men så stod jeg også. Nej. Wait, åbner det den her? Nej, hvorfor sagde den sådan? Wait, der er noget der? Wait a minute. Norlax! Nej, det kan være det kunne være... Ej, den her har prøvet at hoppe på den ene der, ikke? Fordi den her, den her, den kan man stå på. Kan man stå på den her? Det kan man også. Kan man stå på den her? Det kan man ikke. Det kan være, jeg skal hoppe der så. Ja, jeg forstår det stadig ikke. Hvis jeg kan stå på den her. Kan jeg så hoppe på den her? What the fuck? Så er det om jeg skal hoppe her. Det skal jeg. Wait, den er åben nu. Så man skal ikke over. Var der kryds? Så man ikke kan se trappen. Selvfølgelig. Oh my god. Flere traps. Ja, du er så glad i dag. Det er helt vildt, hva'? Nej, ikke dræb mig. Ikke dræb mig. Ikke dræb mig. Ikke havde ham. Det kan jeg jo ikke love. Ej, hvad er det her? Ej, det er jo faktisk ret irriterende allerede. Umuligt at se, hvor man kan gå ind. Okay, så det er den eneste vej herfra. Så skal jeg rundt om. Yeah. Der er jo også... Nej, der er en dør. Nå. Så åbnede det noget. Så skal jeg tilbage igen, eller hvad? Som så har åbnet... herover. Holy shit. Jo. Ja. Okay. Så er vi her. Så kan vi gå ind her. Nej, det kan vi ikke. Oh my god. Nu er der noget mere, der åbner et eller andet sted. I har det her, det er fedt. Hey, wait. Nu åbner noget andet. Hvad fuck er det her? Den her vej måske. Ja. Wait, what? Nå, har jeg... troede lige, han snød mig. Ikke dræb mig. Tak. Okay. Lauf in die Falle. 2 sekunder. Løb ind i fælden. Op på nummer 8. Nå, okay, jeg troede, jeg skulle igennem det igen.
Holy shit. Hvad fuck skal jeg så? Hvorfor vender den her? Er den der? Nej. Den vender bare mærkeligt, den der. Ah. Level 9. Let's go. Ej, det er virkelig også træls det her. Jeg går ud fra, at jeg skal klare det her parkour, og så bliver jeg dræbt, når jeg har klaret det. Eller sådan noget. Det er mit gæt. Åh, det er det allerede træls. Dans. Hvis jeg dør nu. Er du hvad? Jeg ved ikke. Ikke dræb mig. Ikke dræb mig. Ikke dræb. Okay, jeg går ud fra, hvis man ikke lå at danse, så døde man. I guess. Men så hvad er det her nu? Traps. Ah, fedt. Det her, det er sådan, det er jo... Det er jo fedest. Det kan vi godt lide, det her. Det er rigtig lækkert. Fuck it, ej. Jeg går lidt ud fra, at jeg måske skal følge trapsene. Er mit bud. Eller hvad? Altså, hvad fuck er det her? Jeg ved ikke, om jeg skal opad, eller om jeg skal den her vej, eller om jeg skal... Det kan jeg ikke finde ud af. Eller om jeg skal... Byg den her vej. Jamen altså, hvad fanden... Har jeg været her? Det kan jo godt være, jeg har det, men jeg ikke kan huske det. Jeg kan jo ikke huske vejen. Oh my fucking god. Nej. Altså det er ikke for mig til at rage som sådan det her. Men det, altså, det er et provokerende map. Og det kan også et eller andet. Altså. Han har måske ramt meget rigtigt. Som det her, det synes jeg er lidt nederen. Fordi det er så random. Men altså mange af de andre levels, dem synes jeg der var mega grinerne. Altså hvor man sådan... Han ved hvad man gør. Eller hvad man har tænkt sig at gøre. Og det kan jeg faktisk meget godt lide. Det er sådan noget der er sjovt. Og den her vej. Wait, det var her jeg var før. Hvor jeg sagde at det var ikke den vej så. Hvor var det så jeg gik hen? Den her vej. Ja. Ikke dræb mig. Hvor var det nu, at det var jeg derude hen? Her? Okay, så... Hvis jeg dør... Jeg... Let's go! Holy shit! Ah, det var et godt map. Det sidste, som jeg sagt, lort. Men... Wait... Hvad er det her? Og det er den? Åh, trappen til den. Nå, okay. Det er et meget fedt map. Den ville jeg faktisk godt kunne spille en 2 af, hvis han lavede det. Hvor fanden det hit den? Ah, der er ikke nogen 2 her, vel? Nej. Men ja, mega fedt map faktisk. Igen, ud af det sidste. Fordi det var lidt for random. Men de andre levels, de var altså meget random. Også det der med, at man faktisk blev sendt ud. Men det var meningen, at man skulle blive sendt ud. Så man nåede sådan at blive lidt irriteret, fordi man skulle starte forfra. Men det skulle man ikke rigtig alligevel. Det kan jeg faktisk meget godt lide. Og det ved jeg ikke, hvordan det fungerer. Men det er meget fedt. Så ja, jeg går lige det. Har I nogle idéer til andre trollruns, eller bare generelt crazy maps? Man kan også skrive dem ned i kommentarerne. Der er også mange, der siger, at jeg skulle skrive koderne i beskrivelsen. Den står øverst på skærmen hele tiden. Men jeg skal nok, hvis jeg husker det, så skal jeg nok lige prøve at skrive den. Ellers så står den altså stadig der. Så bevæger mig nu, så er det ikke noget forstyrrelse. Der står 99, 36, 46, 13, 99, 05. Ja, hvis I vil spille det selv. Men tak fordi I ser med på den video. Hvis I kunne lide den, så må I gerne like, abonnere på kanalen, eller så kan I så pris på. Og så må I have en rigtig god dag. Bye bye.